Jeg hedder Søren Vadstrup, jeg er arkitekt, og så er jeg lektor på Kunstakademiets Arkitektskole i København og underviser i historiske byggematerialer og historiske byggekonstruktioner. Udover undervisning, så forsker vi selvfølgelig også i, hvad vi kan anbefale byggebranchen at bruge inden for de her områder, som er altså ældre byggeteknik. Og som sagt, når vi siger ældre huse, så er det huse, der er ældre end 1960. Der sker noget i dansk byggeskik efter 1960, hvor man bruger nogle andre materialer. Hvis vi tager sådan et emne som puds på ældre huse, så har vi opdaget nogle meget, meget interessante ting. Hvis vi har murværket her, og skal pudse det, det vil sige, det er altså mursten og så videre, så har man, det er egentlig gamle traditioner, men det vi har undersøgt, det er en puds, der består af en ret grov mørtel inderst, som kastes på fra 0 til 6 mm sand. Og når den har siddet et stykke tid, så kommer man en yderligere puds på med lidt finere sand fra 0 til 2 mm. Så der er altså meget stor forskel, eller relativt stor forskel i hvor fine de her mørtler er. Det der sker i den her, det er, at der dannes nogle grove porer, som man kan tegne sådan her. Og så dannes der nogle finere porer her i det finere materiale, fordi sandet er finere. Og det betyder, at vand, der kommer enten indefra eller udefra, når det regner osv., det vil gå ind igennem materialet, men så vil det simpelthen trækkes ud igennem den her puds, fordi vand, der bevæger sig på porøse materialer, det går fra grove til fine porer, aldrig omvendt. Så man har i virkeligheden en lås udefra ind, og man har et sug indefra ud. Og det sug kalder man et kapillært sug, fordi det er i virkeligheden kapillær transport. Og den har man døbt diodepuds, den her, fordi en diode er faktisk en en diode er en ting, der kan vende strøm, eller vende vand, eller vende andre ting i en bestemt retning, så det kun kører en vej, og det er altså det, den puds kan. Hvis man så yderligere kalker uden på den her med hvidtekalk, så understreger man det her system, så bliver det yderligere udbygget, fordi så får man altså nogle meget, meget fine porer herude. Og det vil sige, så bliver den hastighed, som vandet bliver drevet ud af, endnu hurtigere. Fordi hvis det går fra nogle meget grove til nogle meget, meget fine, så laver man altså et kapillært sug, som går virkelig stærkt. Og det er en fantastisk opfindelse, at man faktisk kan lave sådan noget på huse, som har den her effekt. Problemet, eller jeg vil ikke sige problemet, er, at det virker med det, vi kalder luftkalk. Og det er den gamle middelalderlige kalk, som vi kender siden middelalderen. Den hærder ved hjælp af luftens kuldioxid og danner små krystaller, og det er dem, der så danner de her porer sammen med sandet. Og så virker den også med hydraulisk kalk. Og det er en kalk, som hærder ved hjælp af vand, og som man kender fra midten af 1800-tallet. Hvorimod den puds, som man bruger i dag, som laves af Portland-cement, som hedder KC-mørtel, den kan ikke det her. Den er for tæt, den sindrer sammen og laver altså nogle fuldstændig tætte overflader, sådan så hverken det vand, der kommer indefra, kan komme ud, og det vil sige, at murværket bliver fugtet op. Og det vand, der kommer udefra, vil gå ind gennem revner, og så vil det ikke kunne komme ud. Og det aller værste, man så kan gøre ved sådan en puds, det er at komme en plastikmaling på. Nu tegner den her. Fordi plastikmalingen arbejder ved hjælp af diffusion. Det vil sige, at det er altså molekyle for molekyle, der skal ud. Det er jo materialer, der er fugtige, som bliver fugtige, og som skal kunne transportere fugt. Og hvis de kun opererer med diffusion, så er det i forhold til det her, svarer det til, at vi har altså en mand, der kommer gående ned ad gaden, og her kommer der en sportsvogn kørende, der altså kan skyde en helt anden fart. Så man kan slet ikke sammenligne de to ting. Det svarer til, at man begynder at lave sammenligninger mellem dem.
eller lave konkurrence med dem. Så altså det, at et materiale er diffusionsåbent, siger intet om, hvad det kan i forhold til det her. Det går altså 100 gange stærkere.